simpelthen så dygtige. Godt, du kan tage Flora med i byen her. Det var fint. Ja. Second mate. Her der er det blevet lørdag, og vi har lige været på at få lidt mad sammen med Flora og Nana og Per. Og nu er vi på vej ned til koncert nede ved Hudson River. Og Elliot har lige taget Flora i hånden, så hun også kommer med hele vejen ned til koncerten. Og I er dygtige. I er så dygtige.